Kemiske formel for fotosyntese er 6 CO2 plus 6 H2 bliver til C6 H12 O6 plus 6 O2. Fotosyntese er uden tvivl den vigtigste biologiske proces på vores jord. Du kan faktisk sige, at uden fotosyntese er der intet liv på jorden. I selve fotosyntesens proces omdannes kuldioxid og vand til sukkerstof og